Ja, godmorgen og velkommen i dag til den her video. I dag så skal jeg på en tur til Stevns Klint med min skole, og jeg har tænkt mig at lave en vlog i dag om det. Så derfor laver vi lige en vlog i dag, og så håber jeg, I vil se den. Men jeg tænker, at vi skal, klokken er 8, og jeg skal til afsted, så jeg begynder bare lige at gå derhen mod, og så ses vi bare ved næste opdatering. Vi ses. Ja, yes. Så har jeg lige været nede og købe morgenmad i 7-Eleven, og nu er jeg på vej til bussen, fordi jeg skal nå den. Så vi ses bare senere. Ja, så er vi næsten i skolen, og jeg tror bare, jeg opdaterer så nu, når vi kommer på Stevns Klint. Så kan jeg lige opdatere igen, og ja, så skal vi i bus, og så kører vi ned til Stevns Klint, og programmet er ellers efter det, skal jeg til Faxe, Kalvlas, og så tager vi hjem efter det. Så det skal nok blive en spændende dag. Ja, så sidder vi lige her og pause, og jeg sidder heroppe ved den her flotte view bag mig. Og ja, vi skal lige være her til 12.30, tror jeg, og så skal vi videre til Faxe. Ja, så er vi ankommet til Faxe Kalkgrav, og lige nu står vi bare lige hernede, og vi skal prøve at finde nogle fossiler. Men jeg tror ikke, vi finder noget rigtigt, så jeg tror bare, at der sker ikke så meget efter det.